Hej, goddag, velkommen til mit program. Der er rigtig mange af mine fans, der spørger mig, hvordan man bliver en rigtig god model. Så nu vil jeg gerne vise jer, hvordan man bliver en rigtig god model. Jeg vil vise jer nogle locations, og jeg vil vise jer nogle poses, og jeg vil vise jer nogle ansigtsudtryk. Og så vil jeg fortælle jer, i hvilke situationer, at de forskellige ansigtsudtryk, de virker rigtig godt. Godt, det er nemlig sådan, at når man fx skal tage nogle rigtig gode madbilleder, så er det vigtigt, at man har rigtig god salat. I det her tilfælde har jeg snydt lidt, og jeg har faktisk planlagt en salat på forhånd. Og nu vil jeg gerne vise nogle rigtig gode billeder, man kan tage, hvis man har sådan en salat her, som f.eks. den her. Når du gerne vil tage billeder som en salat, er det meget vigtigt, at du ser rigtig godt ud. Og så er det vigtigt, at du ser meget sund ud. Ergo skal du kigge, du skal smile sådan rigtig meget. Og så skal du kigge ned i salaten og sådan grine. Sådan. Når du så har fået solgt det, du gerne vil sælge i form af den salat, du gerne vil sælge, så skal vi over til nogle mere dystopiske, melankolske billeder. Altså billeder, hvor man ikke smiler, og hvor man ser lidt mere alvorlig ud. Det er for eksempel til, hvis nu... Det er bare sådan nogle billeder, man tager. En rigtig god setting er for eksempel sådan en her trappe. Den er sådan lidt melankolsk. Melankoli betyder, at man er ked af det. Det næste, vi skal tage billeder af, det er bandbilleder. Bandbilleder er vigtigt, at musikeren ser rigtig sej ud, og det passer til det musik, de laver. Hvis jeg fx laver rockmusik, så skal vi tage nogle rigtige rockbilleder. Og det næste slags billede, vi skal tage, det er sådan nogle, hvor det er sådan lidt fitnessagtigt. Det kan fx være med en bold, sådan så man viser, at man er rigtig god til at lave sport, og man har rigtig store muskler. Hvis man ikke har særlig store muskler, så lader man bare som om. Jeg skal tænke mig om, hvad nu Christine plejer at gøre. Det er tit sådan nogle billeder, man tager, når man lige har været til træning. Nogle af mine kollegaer er rigtig gode til at træne. Jeg er ikke særlig god til at træne, men jeg er rigtig god til at lade som om. Så er det også vigtigt, at man har sådan en pandebånd. Okay, klar til at tage billeder?